Herning Custom Car Club er en af Danmarks ældste klubber for amerikanerbiler. Blev stiftet i 1979, og Gert, du var med blandt de der amerikanerbilfolk, der stiftede klubben. Og nu står vi her på dyrskuepladsen i Herning, og det vrimler med den. Hvilken følelse har du af det her? Jamen, det er jo sådan helt fra start af, der var vi jo ikke mere end 5 biler eller sådan noget. Så man kan jo sige, at det her er kulmination af mange års både klubarbejde og flere medlemmer og sådan noget, at vi kan holde så stort et træf som det her. Og det blev jo større og større altså for hver år. Ikke også? Altså, nu kunne vi ikke være på vores gamle plads mere, så derfor vi kom herude på Messecenterets plads, herude på Ungskuepladsen. Og her er jo tonsvis af plads, og det er jo rigtig lækkert. Det er vældig. I har også, altså hvor længe har I været om at forberede sådan et program på det, som det her? Åh, det tager næsten et år. Det er også det, at vi holder kun træf hver anden år. Det er så meget arbejde i det, at vi kan ikke holde det hver år. Fordi så vil vi have et træfudvalg, der faktisk kører 24-7 næsten. Og det er for meget arbejde. Det skal være så medlem, at de kan få lidt fred, du ved godt, et år imellem. Og så kan vi så ud og nyde alle de andre, som holder træf. Der er også andre træf, som holder hver anden år. Og det er så først til næste år. Der holder for eksempel Viborg. Så vi skifter sådan hver anden år der. Så det passer fint der. Ja, ja. Men udover det, at I arrangerer det her kæmpe store træf, ja. Og hvad bliver der, 400-500 biler? Ja, det er der omkring. Ja. Så har I også klubaftener og aktiviteter, og I reparerer og hjælper hinanden og alt sådan noget. Ja, vi har jo praler lidt. Danmarks bedste klublokaler med værksted, hvor vi har 15 biler til at stå på værkstedet. Hvor vi har et kæmpestort værksted med alle de lifte, svejse, pladebukker. Der er alt, hvad man skal bruge, hvis det er, så man skal renovere en bil. Og så har vi jo kæmpe lokaler, du ved godt, med bar selvfølgelig, det er klart. Så det er rigtig lækkert, det der, vi har derude. Hvem er medlemmerne? Er det grå guld, eller kan I også trække unge mennesker ind? Vi kan godt trække unge mennesker, men problemet med unge mennesker, det er måske sådan noget forsikringer og sådan noget. Og mange unge mennesker, de er nok mere sådan til lidt mere moderne biler. Ja. Hvor vi andre, vi er sådan lidt mere nede på jorden måske, som siger. De vil have dækkene, de ryger lidt mere. Ja, lige præcis. Ja. Ja. Men I går mere op i kronen? Ja, vi går mere op ligesom i de gamle biler fra 50'erne og 70'erne. Og det er ikke alle sammen de unge mennesker. Pick-upper, det har for eksempel altid været populært blandt unge mennesker. Og det er faktisk også, da jeg var ung, det var pick-upper, det var de rigtig populære. Og det er de altså blevet meget igen. Og dem vil de unge mennesker gerne have. Så det er jo egentlig ordentligt, fordi når man kigger på dem, det er jo ikke nogen skønhedsåbenbaring. Nej, og så pick-upper, de er jo ikke lavet, sådan de står 100%. Det er jo noget forfærdeligt, og det er ligesom en traktor. Det skal man lige huske. Pick-upper, det er jo lavet til som arbejdsvogn. Altså døre og skærm, det passer ikke sammen. Det er simpelthen noget forfærdeligt noget. Så hvis du ser en gammel pick-up fra 50'erne, hvor det hele det passer sammen, så er der brugt 1000 timer i hvert fald på at få det til at passe. På at få det ret til. Ja, det er fantastisk. Ja, det er så. Nu står vi her, og du har din bil med her på træf. Hvad er det for en bil? Det er en 41 Willys Coupé. Lidt sjov historie. Jeg kørte til England for 32 år siden og købte den. Det er en glasfiber. Okay. Der kørte jeg til England, hentede en kaross, og så byggede jeg en bil. Og fik den godkendt, type godkendt, køretest og det hele. Så solgte jeg den efter 3 år. Og så var den til salg her igen for 3 år siden. Og haps. Så fik den ville jeg gerne have den igen. Ja. Og der er blevet lavet rigtig meget på den, og jeg har selv fået malet om sådan, nu er det min bil igen. Ja. Så den er lidt anderledes. Det er den eneste kørende Willys Coupé i Danmark. Ja. Der er ikke andre. Hvad er det for en motor, der stikker op der i? Ja, det er fordi, der er en gammel Chrysler-motor i den fra 55. Sådan en Hemi-motor. Det er sådan en, man bruger
Folk de kender måske fra, ja, de er også nye biler, pick-up'er, så de kører også med hemi-motor. Men ellers så topfueler, sådan en dragster, topfuel, de kører med hemi-motor. Det er noget med forbrændingskammer og sådan noget. Og det er sådan en fra 1955 på 331 kubiktommer der i. Hvad er det, 5,3 liter eller sådan noget cirka. Så jeg bygger kompressor på. Det er derfor, det stikker lidt ud af hjelmen der, så det fik lige en stiksav her, så så jeg ikke skulle ødelægge hele hjelmen. Ja. Men den altså benzinøkonomi, det er ikke noget, man, det er ikke noget, man snakker om. Når den er tom, så fylder den på igen. Ja, det, der er mange, de spørger om. Det er jo sådan nogle, de gængse spørgsmål, når man har med amerikanerbil. Hvor langt kører den på literen? Hvad koster den? Altså, det er lige de der to, men ja, det er jo, vi skal også tænke på, at vi kører jo kun om sommeren, når det er godt vejr. Og det er en veteran. Det er en veteranbil. Ja, det er det. Ja. Selvom den er bygget om, så er det stadigvæk en veteranbil. Ja. Nu er sådan en motor, du lægger i der, skal den så også type godkendes? Ja. Så der er stor arbejde i det, også papirarbejde. Åh ja, rigtig, rigtig meget. Nu er det ikke så galt, fordi nu er det jo 29 år siden, jeg fik den godkendt. Jeg tror, jeg gav 6.000 engang. I dag, der kostede det nok 40-50.000 for at få en godkendt. Der er meget mere arbejde i dag. Ja. Men det er nok et af de lande i Danmark, der er nemmest tæt på at få godkendt en type godkendt en hot rod, altså en ombygget bil. Ja. Det er altså fantastisk. Ja, den er glad ved. Den kommer ikke ud i regnvejr, vel? Jo. Ja. Altså, jeg bruger mine biler. Ja. Jo. Ja. Altså, hvis den bliver våd, så tør jeg den over igen, når det bliver tørt. Jo, jeg bruger mine biler. Det gør jeg. Fantastisk. Så hvis vi skal køre lange ture, så kører vi lange ture. Ja. Regner det, jamen, så bliver den våd. I har så også det sjove i jeres forening, at være inde og kigge på jeres hjemmeside. Ja. I har kun én regel. Det er den der med, at man skal holde øje i bagspejlet med dem, der kører bagved. Ja, det er når vi cruiser. Ja. Man skal ikke holde øje med ham foran, fordi han holder øje med dig. Så når vi kører, så skal vi bare holde øje med ham bag. Hvis han sakker bagud, så sætter man farten ned, indtil han kommer op. Og det går den forreste op, fordi du bakker bagud. Ja. Det er sådan en dejlig, nem regel der. Ja. Alt de kigger efter ham bagefter. Ja. Så I der er aldrig nogen, der forsvinder i mængden. Nej, han bliver ikke efterbladt her. Nej. Ej, det er også derfor, vi er en klub jo også. Det er, at vi skal jo være sammen om det. Pas på hinanden. Og det skal være lige præcis. Og det skal være en fornøjelse det hele øje. Ja. Så er du med her på til her træf med plakater. Er det? Du kan ikke lade være med at tegne, kan jeg regne. Nej, du kan se, hvordan jeg skriver på bilen. Jamen, jeg har altid tegnet og sådan noget. Og nu gik jeg på seniorpension sidste år. Så nu er jeg faktisk bruger rigtig meget af min tid på at lave malerier. Og male dem i akvarel. Og så prøver jeg at lave lidt plakater af nogle af dem, og se om jeg kan sælge nogle malerier herude også. Så jeg har en lille stand med sådan lidt af hver maleri og sådan noget. Ja. Går du så, kan du også, jeg kan se, at du har din egen bil med også. Og går du også rundt og bruger andres biler som model? Ja. Mange af motorcyklerne tager det. For eksempel ned fra, der er sådan et løb ned på Rømø sidst i august måned, hvor det er kun 30 og 40 biler, der kører dernede, og motorcykler. Så dem tager jeg mange billeder dernede, og så finder jeg nogle af de mest gode, og så laver jeg malerier den. Og hvis han så er interesseret i at købe den, du ved godt, så, så er det jo plussen. Ja, nemlig. Ja. Så er der lidt for ulejlighed. Ja, lige præcis. Ja. Men jeg har mange faktisk, som bare i bogen, hvor jeg bare laver nogle. Du hygger dig med det. Det kan jeg garantere dig for. Ja. Og det er det, der skal være sjovt. Der er nogen, der siger, jamen det kan du leve af. Ja, så er det ikke en hobby mere. Nej. Det er det ikke. Det skal være både sjov og fornøjelse. Og det skal også være sådan, at det ikke er 7-4 job, hvor jeg skal sætte og tegne, fordi det er jo ikke det, der er meningen med det. Overhovedet ikke. Nej. Det skal være sjov og fornøjeligt. Og så gør det, når jeg har lyst og tid til det. Ja, men du skal i hvert fald have tusind tak, fordi du vil fortælle om din bil og dine tegninger og klubben, ikke mindst. Ja, lige præcis. Og så ønsker jeg et godt træf. Jo, tak.
Henning, sammen med et fornemt selskab, så er du kommet her til amerikanerbiltræf i Herning. Ja. Hvor mange er I afsted? Ja, vi er sådan set to biler afsted. Ja. Fire personer. Så har vi fire gæster, altså to hold, som også har veteranbil på samme måde. Også Cadillac, som vi har her. Men de er med uden bil i dag. Men du er med i Thy Veteranbil? Jeg er med i Thy Veteranbilklub. Ja. Men vi er ikke med klubben hernede. Vi er med som enkeltpersoner. Ja. Henning, hvor mange træf er I med til om året? Vi er nok afsted til en 3-4 træf. Nu har vi så Ringkøbing løb er vi ikke med til mere. Der har vi så valgt at tage vores egen ture, som vi så tager afsted ud omkring med en overnatning. Hvorfor har I valgt Ringkøbing løbet fra? Jamen, der har været nogle ting, vi har været lidt uoverens om i Ringkøbing, så derfor er vi ikke med der mere. Nej. Men nu vi har været med i mange år, ja, men vi deltager ikke der mere. Nej. Men nu er I Herning. Vi er her i dag, og den anden bil derovre er her de næste efterfølgende 2-3 dage. Så du så kører hjem jeg kører hjem igen her til aften. Ja. Men du har sådan en fornem Cadillac herfra. Ja. Hvornår? 54. Ja. Og hvor længe har du haft? Hvor mange år Jamen, jeg købte den i år 2000 over i Los Angeles. Jeg søgte efter en Cadillac og rejste over, og jeg havde en fætter, der så prøvede at søge den på nettet derovre. Han bor i Los Angeles, og jeg rejste over til ham, og han havde fundet en 3 stykker i Los Angeles, jeg kunne kigge på. Og der valgte jeg så den her, fordi det var en Eldorado. De andre to, det var standardmodeller. Eldorado, det er luksusmodellen. Der er kun lavet 2.150 stykker af den her. Og modellen, den startede i 53, og i 53, der er der kun lavet ca. 500 af den. Men så er det så sat lidt op i de efterfølgende år. Ja, det bliver så en succes åbenbart, siden de sætter altså, op. Ja, og det er jo en Rolls-Royce bil, må man sige, efter datidens forhold. Ikke? Og hvad er det? 8-cylinder? Det er en 8-cylinder motor, og V8 motor, og der er automatisk, 4-trins automatisk gearkasse i den. Nå. Og der er servicestyring, og kan læse en kører elektrisk op og ned, ret kører, eller hvad vinduer kører elektrisk. Og så er der et optisk øje derovre i bag ved vinduet. Der sætter sådan en source. Ja, det er et optisk øje, der fanger modkørende biler med lys på. Så blander den selv op og ned. Og det er jo... Og det er det originalt? Det er originalt. Ja, det laver man dengang. Og det er jo ekstra udstyr i dag. Ja, det er ekstra udstyr i dag. Og der er radio i den også. Og det var langt foran dengang med at lave biler, det må man sige. Og så har du et lille trick her foran med... Så har vi holdere til at sætte flag i, når vi er ude og køre med brudepar og langer, unge mennesker, der skal til langer. Og det er originalt Thisted? Og de originale Thisted amp-plader, det er plader, som er tidstypisk med bilen. Det var plader, man havde i 54. Hvordan er den at vedligeholde? Jamen nu den er lavet totalt i stand. Den er jo den er været totalt adskilt og lavet i stand på autoriseret værksted. Og det der eventuelt skulle skiftes ud eller noget, det er købt hjem som original dele, så alt er original på bilen. Er det til at få? Reservedele? Langt de fleste ting, dem kan man få. Men der er ting, man ikke kan få. Det skal laves i hånden, så? Ja, så skal det frem. Men vi har ikke været i en situation, vi skulle til at fremstille noget. Men sådan forkromning og sådan noget, det kan man jo godt... Det er blevet lavet. Ja. Det er lavet i Danmark. Ja. Ja. Og så er der jo et eller andet med. Hvad pokker, kan du nænde at sælge den? Jamen, det er fordi, nu har man haft den i de år der. Og dåbsattesten, den siger jo også, at man skal se at begynde at rulle lidt op på tingene, ikke også? Så derfor har vi sat den til salg. Ja. Så håber du får den solgt til
ja, til en, der passer lige så godt på den. Det skulle det gerne være, ja, og det tror jeg også, ellers så køber vedkommende nok ikke bilen. Nej, det tror jeg ikke. Hvis ikke det er en, der vil passe på den. Det er sådan, det skal være. Det håber vi på. Ja, ja. Men jeg håber, I får et godt træf, og, ja, og du får et godt salg, når du når dertil. Tak skal du have. Ja, god weekend. Tak lige måde. Tak. Anders, tak fordi vi måtte afbryde dig i arbejdet med at sætte fortelt op. Ja, det var okay. Ja. Men du er en af de, at I er flere, ja, der også camperer her ved amerikanerbiltræffet i Herning. Men det er en helt speciel campingvogn, du har. Så det afføder sådan lidt af nogle spørgsmål fra os i hvert fald. Ja. Hvor længe har du haft den? Jamen, jeg har haft campingvognen, den har jeg haft i omkring 5 år nu. Og det var en, du ville have? Ja, jeg ledte efter sådan en i Sverige, og der var faktisk et par stykker, der blev solgt sådan ret hurtigt, for inden jeg nåede at komme afsted hjemmefra. Så, og der skulle man jo helst lige have nogle kontanter klar. Det kunne banken jo heller ikke lige hjælpe en med jo sådan, i en fart. Så. Men lige pludselig lykkedes det. Så det er en klassisk SMV? Ja. Og hvordan var den, da du fik den? Jamen, altså, den var jo faktisk i okay stand. Den havde bare sådan en kedelig brun mavebælte hele vejen rundt, og så var den hvid på top og bund. Og der havde jo en idé, om jeg godt ville have sådan, at den matchede den turkis, lysturkis farve der. Så det skulle dit vogntog skulle hænge sammen? Ja, det må godt lige sådan helt sammen. Ja, det synes jeg. Og så har vi så, jo indvendigt har vi, så der har jeg så fået fat i noget vinyl, som jeg synes, altså det klassiske ternet, det er jo svært at finde i den farve, der i det hele taget. Og herhjemme, der er der ikke så meget og sådan noget. Så jeg måtte ty til nogle sider på nogle små forretninger i England. Og der har jeg så fundet det med det mønster i, der, som på gulvet der har de farver der. Så englænderne, de holder jo fast i nogle af de der sjove ting. Ja. Tager I så på campingtur? Ja, altså ikke så meget almindelig campingtur. Okay. Det er mest, når det er bilrelateret. Ja. Men den plejer at være ude sådan en 3-4 campingture løbet af sommeren. Jo. Hvor det er en weekend, eller måske en forlænget weekend. De kommer fra Hedensted, og nogle andre kommer også hertil. Er det, ja, er det nogen, I kender, eller har I forening med? Eller altså, ja, altså i og med sådan en amerikanerbils hobbyen herhjemme, det er jo næsten lidt sådan, man kan godt sige, en stor familie. Altså, det er ikke sådan, man ikke kan komme ind i den familie. Det er sådan ret nemt. Ja. Men det er sådan, man kender virkelig nogen. Hvis man har været med i mange år, vi har været med siden 1983, for det ikke skal være løgn. Så det kan ikke undgås, at vi kender mange, men der er også rigtig mange, vi ikke kender længere, fordi der har været en enorm generationsudskiftning i perioder. Ja. Men det er temmelig, stor flade, man har folk, man kender der. Så det er meget hyggeligt. Så nu i de første, der slår campingvognen op her og teltet op, kommer der så nogen af jeres bekendte og ligger lige op og ned? Ja, det gør der. Det gør der, fordi vi holder lige nogle pladser. Der kommer nogen i løbet af et par timer. Og så ellers på de andre pladser rundt om det. Altså det er også nogen, som vi kender rigtig godt. Det er mange af dem. Hvad er planen for weekenden så her? Har I det? Jamen altså, jeg har ikke engang nærstuderet programmet lige, hvad der skal ske. Der skal ske noget bilbedømning i morgen, og der skal ske der er sådan en udstilling med almindelige biler også, eller bare klassiske biler, specielle biler hernede ved siden af. Sådan. Du har jo også en flot bil her. Kan du fortælle lidt om den? Hvad er det for en? Jamen altså, det er en 58'er Pontiac Bonneville, og det er topline-modellen, eller den fineste af modellerne i 58, og så den findes i sådan en 2-dørs coupé, og så findes den i en convertible. Og det var altså, ja, altså da jeg fandt den i 91, der, det var planlagt, det var sådan en, jeg gik efter og ledte efter. Det var den, du ville have? Ja. Der var ikke andre? Nej, jeg vil ikke sådan bare tage noget næstbedst. Men der var jo også i sådan en halvdårlig stand, altså ikke sådan ren rustmæssigt, men der var godt nedslidt over det hele. Så mekanisk var den nedslidt? Ja, det var den også, ja.
Så og ja, indtræk og, ja, altså, det var sådan set hele vejen rundt, den skulle have en tur der, så. Hvad er 8-cylinder eller? Ja, ja. Så der, den kan sagtens trække kampevognen. Ja, det kan den sagtens, ja. Det har den faktisk fint med. Ja, det passer den, ja, godt. Ja. Ja, og vi gider ikke at snakke om, hvor langt går den på literen. Nej, sådan, det skal man slet ikke snakke om i det her, ikke rigtigt, jo. I det her forum, fordi er man til det, eller også, ja, så er man ikke til det. Ja. Det er, jo, og det er sådan, det er jo lidt. Og, ja. Jamen, det er ikke fordi, altså, den er, der er ikke nogen benzinsluger, synes jeg jo ikke. Altså, fordi den kan faktisk godt, når du bare kører uden campingvogn, så kan den godt køre 7 km literen. Ja. Så sådan en stor bil, synes jeg, det er ret fint. Ja, det er det. Hvordan er det at få reservedel til, ja, både til, altså, campingvognen og så til, ja, bilen? Det er jo ikke, det er jo ikke sådan lige udbredt, alt efter hvad det er, man skal have fat i. Men altså, selv sliddele i dag, det er blevet lidt et problem, fordi at rigtig meget af de sliddele, der bliver lavet i dag, det er nogle kopier, som ikke holder en kvalitet, der er for god. Så det bedste, det er jo, hvis man kan finde nogle af de gode brugte dele, eller, ja, eller NOS, det er noget af nye dele, som der har ligget på lager, ja, fra den tid af. Oh, ja. Og det er selvfølgelig, der skal man være lidt frem i skoen for at finde, man får også lov at betale lidt mere for, ja, det. Men hvad med dagens mekanikere? Kan de klare sig nogle opgaver, eller skal man det hele, ja, selv? Nej, altså, man vil jo altså gerne selv, synes jeg, hvis man er sådan en entusiast inden for det, så kan man da godt lide at vide stort set alt om det, synes jeg. Altså. Altså, jeg er ikke mekaniker, men jeg har jo tillært mig det. Jeg har simpelthen bare læst bøger, indtil jeg faldt i søvn hen over dem. Ja. Helt fra ungdommen af der. Så det er sådan den måde, jeg har lært mig det på. Ja. Manualer. Ja. Så det var et tidligt valg af fritidsinteresser? Ja, det kan man jo godt sige. Jo, ja. Jo, men det er jo også fordi man vidste, altså, hvis det skulle laves det her, så er der måske kun én til at gøre det rigtigt. Fordi det er svært at forklare andre, hvad man gerne vil have. Ja. Altså, og finde nogen, der... Ja. Så det er altså et flot vogntog, du har, det må man sige. Hold da. Det er rigtig godt. Ja, men tak fordi du ville fortælle om det. Jamen, velbekomme. Kan I have et godt ophold her i Herning. Tak, jeg lige måde, ja.